I dag er vi på Danmarks Journalisthøjskole for at kigge på noget skulptur. Herude foran har vi nogle forskellige stensammensætninger, der er blevet lavet. Og for eksempel kan vi se den herovre, som er en meget flot tunge, der er blevet lavet. Og Var du ved at vælte, eller? jeg glæder. Nå, vi fortsætter. Jeg skal lige filme den her tunge her. Vi filmer lige tungen. Her har vi nogle gamle instrumenter, der er blevet kastet op af en ko. Og der kan man jo tydeligt se, at der er noget trompet, og der er noget... Ja, man kan overlade det lidt til fantasien. Men det er rigtig flot, og det var alt, vi havde på Journalisthøjskolen i dag. Simon, hvorfor kan du godt lide at ligge i buske? Jeg har altid haft sådan en forkærlighed for naturen. Den får mig bare til at føle mig hjemme. Særligt visne buske. Nej, men det er jo svært om vinteren at finde nogen, der ikke er visne. Synes du selv, du minder meget om Bonderøven? Det skal du lige uddybe. Bonderøven for DR1. Ja, men hvordan minder om? Med hatten og opførslen og... Altså, nu har jeg faktisk aldrig set programmet. Jeg ved godt, hvordan han ser ud, men jeg er ikke sådan, har ikke sådan farmer-attitude. Du føler ikke, at du kan hoppe ind i rollen anytime? Altså, bogstaveligt talt hoppe er jeg meget god til, men ellers nej. Hvordan har du med vintervejret i Danmark? Jeg vil ikke sige, at jeg kan lide kulde, men det gør, at det er meget flot. Hvad synes du om din første uge på Journalisthøjskolen? Den har været meget rig på begivenheder. Både socialt og egentlig også i forhold til undervisning. Det er jo egentlig ikke fordi, at der har været lige så meget undervisning, som der er nu og kommer til at være fremover. Men når man kommer lige fra ikke at gå på uddannelsessted, så er der selvfølgelig også en masse undervisning.